Hej alle sammen og velkommen til endnu et afsnit af Hvad kan jeg blive? Hvis du ikke abonnerer på den her kanal, så håber jeg rigtig meget, du har lyst til at gøre det. Det kan du gøre lige hernede på knappen. I dag der står jeg her sammen med to flotte mænd, fordi i dag der skal jeg være stuntman for en dag. Søren, du er stuntman, og Michael, du er chef for FDM Sjællandsringen, som du har været så sød at udlåne til os. Ja. Og hvordan kan det lige være, at det er her, vi står i dag? Jamen, det er jo fordi, når Søren han laver de her uddannelser for stuntmænd, så er det bare her, det skal foregå. Ja, for der er styr på tingene. Ja, der er lukket, og du kan lave nogle fejl, og der sker ikke noget. Kanon. Og apropos fejl, hvad er det, vi skal lave i dag? For jeg tror, jeg kommer til at lave mange fejl. Jamen, du skal lære at parkere Ja. Med en håndbremse. Ja, tak. Og så skal vi have sådan en politimanøvre, hvor du får lov at vippe en bil af vejen. Ja. Og får lov at blive vippet af selv. Og så skal vi muligvis også køre lidt stærkt. Så det er noget med nogle stunts og noget med noget fart. Det bliver rigtig godt. Skal vi ikke bare komme i gang? Jeg kører dig selv af der. Nu sagde Søren lige før, at han skal lære mig at parkere i dag, og det lyder måske en lille smule kedeligt, men nu vil han lige vise mig, hvad han egentlig mener, fordi han skal rive bilen rundt, og det skal han så lære mig i dag. Så nu giver jeg ham lige et go. Værsgo, Søren! Bom! Okay! Og det skal så være mellem to biler. Okay, det er sådan, du parallelt parkerer. Sådan. Det skal jeg lære. Ja. Vi starter mellem de her to flamingoblokke, der er pakket ind i noget præsending her. Ja. De er i hvert fald til at skubbe rundt på. Ja. Og det sker der ikke noget ved. Når den sidder der, så, ja. Så sætter vi et par biler op, men nu starter vi lige. Nu øver vi lige. Ja. Ja. Lad os gøre det. Nu passer du på, Jørgen. Åh, ja, shit, der var den. Ej. Koblingen røg. Jamen, koblingen er simpelthen røget i bilen, inden jeg overhovedet har sat mig bag rattet. Men det er jo, hvad der kan ske, når man for eksempel er ude på en filmoptagelse, og man skal lave sådan en vending her i sådan en bil eller et andet stunt. Jamen, så kan det jo ske. Så det er træls, men jeg tror, de er på sagen nu. Nu har jeg fået en gammel familiebil, en gammel Volvo at køre i, fordi koblingen på Citroenen den røg desværre. Men nu, der skal jeg altså lige øve lidt mellem de her kejler. Så må vi se, om jeg kan finde ud af at lave sådan en stærk parallelparkering der. Hvis jeg kan det, så slipper jeg for nogensinde at skulle bruge mit bakkamera i min Mazda nogensinde igen. Så nu glæder jeg mig altså til at prøve det her, men det er også lidt skræmmende. Og det er med manuelle gear, det er jeg ikke vant til. Vi tager en øver. Og træk på toppen. Du er på rette vej. Jeg er på rette vej, Ja. Men den var der ikke helt. Jeg fik ikke fat i håndbremsen. Yes! Ja, sådan. Tak. Ej, det var godt. Det var pissegodt. Jo, tak. Undskyld. Sproget. Ja, det er okay. Sådan, glad, der er mand. Der var den. Så skal vi bare sætte bilen op. Øj, det føles godt, når den så sidder der. Mega fedt. Sådan, du får lige corona. Ja, tak. Nu er der simpelthen sat bil op. Nu laver vi den, som man lige har gjort på film. Ja, jeg synes, at du er kommet hurtigt frem til det. Det er godt. Sat bilerne op. Jamen alligevel, nu har jeg lige haft 5 minutters pause, hvor bilerne lige skulle sættes op. Så nu skal jeg jo ind i det igen. Men, ja, husk, det er godt ind imellem dem. Ja, ja. Så, og det, hvis du lige kører sådan en, så sker der nok ikke det. Nej, det er skrotbiler. Vi prøver. Det er sgu da flot. Ja, nogenlunde. Det er getting there, vil jeg sige. Vi er nødt til at have den igen. Ja, det bliver vi nødt til. Jo, vi skal. For satan, og nu ryger kameraet også det hele. Vi skal prøve nogle gange. Ej, den var der næsten. Men, det var fuck, det var faktisk rigtig flot. Jo, tak. Ja, man har lyst til at gøre det nu, ikke? Ja, fuldstændig. Det har man. Virkelig. Men det er jo som vi snakkede om før. Ja, når man kører tilbage til reset. Ja. Så er det helt stille og roligt. Stille og roligt, ja. Og når man så holder her, så laver planen. Ja. Jeg er ret sikker på, at du har en plan. Nå, det har jeg bestemt. Når du laver stunts, nu har du gjort det i mange år, gætter jeg på. Er du så også, er der en lignende krop? Ja, det er der. Ja. Og vi er ofte to
med ude på optagelserne. Eksempelvis hvis jeg skal køre op ad en rampe og rykke den rundt, så står der en og hen med kameraet og siger, nu skal vi lige slappe af. Det kan også være dem, mig der hjælper dem. Ja, okay. Så det er, vi hjælper hinanden. Men, det er godt. Jamen, lad os gøre det. Bum! Yes! Bum! Sådan! Åh, ah, det var fedt! Har du lukket gummi? Ja, der er brændt dæk her. Og se den da! Ej, det var godt! Godt kørt! Dem kunne vi da godt have sat lidt tættere. Ja. Jamen, så kan min næste bil blive uden bakkamera. Det er jo det. Kan parkere du ind på Nørrebro, eller? Genialt, ja ja. Perfekt! Så nu er det jo mest bilstunts, du tager dig af, når du er stuntmand. Og derfor så skal vi til det andet bilstunt nu, hvor vi skal altså skubbe en bil af banen. Mm. Ja. Vi leger, at vi er politiet. Vi sætter et lille blåt blink på vores Volvo. Ja. Martin og Nicolaj, de sidder i Mazdaen derovre. Ja. Med at vifte ud af vinduerne med nogle legetøjspistoler. Så nu laver vi en total filmscene her. Nu laver vi en lille scene. Det bliver realistisk. Det er fuldstændig realistisk. Og så kører vi op og på fortippen. Ja. Lige her bag bagakslen. Mm. Og så skulle vi gerne kunne skubbe dem af vejen. Det her, det må man overhovedet ikke gøre ude på vejen, for det kan være meget, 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 meget farligt, hvis det sker med høj hastighed. Vi er her i sikre omgivelser. Så, lige nok. Skide godt. Jamen, lad os gøre det. Det var helt perfekt. Sådan. Ja, de scorede 180 grader, perfekt. Og der var masser af dækrøg. Alt er godt. Jeg tror, jeg så koncentreret ud, fordi jeg bare ville have det til at lykkes. Det tror jeg også, politimanden han gør ude i virkeligheden. Ja, det tror jeg sgu også. Er det godt? Den har det heller ikke. Det var super fedt. Helt godt bilen nu. Den har fået en trykker der. Men jeg tror, den dernede har det endnu værre. Den punkterede også. Perfekt. Godt kørt. Jamen, så har jeg også lært at lave sådan en. Ja. Men lad være med at gøre det derhjemme. Det skal man lade helt være med. Ja. Det kan være meget, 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 meget farligt ude på vejen. Søren, du har jo lovet mig, at vi skal ud og køre lidt stærkt i dag. Og nu er vi kommet dertil. Vi står ved en racerbil, er det vel egentlig? Det er det, man kalder track day tool. Lidt en racerbil, lidt en gadebil. Det er jo sådan, at når man laver fiktion, som jeg gør, enten reklamefilm, tv-serie, spillefilm, så skal man også kunne køre. Præcis, når det skal gå stærkt. Også for den sags skyld, når det skal gå langsomt. Ja. Og der er det en rigtig god idé at øve med en hurtig, præcis bil. Så det vil sige, når det er hvis man ser en film, og der er en biljagt, så kunne det for eksempel være dig, der kører ind af bilerne? Det kunne sagtens være. Hvis det er en dansk film eller noget i de nordiske lande, så kunne det sagtens være. Okay, jamen jeg glæder mig til, at vi skal ud og køre i den der, og det skal vi nu. Det var sgu sjovt. Det var fedt. Det var virkelig fedt. Der var fart på. Der var i hvert fald fart på, da du kørte, vil jeg sige. Ah, du fik også accelereret lidt. Du skal bare lige lære det der med gearne. Men det bliver man god til. Ja, selvfølgelig. Det er et spørgsmål om træning. Det var en pæn måde at sige det på. Nå, jo. Søren, jeg har været stuntmand for en dag. Eller det vil sige, jeg har i hvert fald prøvet nogle sjove elementer, som vi kunne vise til jer derude.
Men jeg ved ikke, om man sådan kan give et helt billede af, hvad det vil sige at være stuntmand. Fordi jeg tænker, det er vel alle mulige forskellige opgaver, du kommer ud til. Det må man sige. Det er jo tit, det kan være... Ligesom, i dag er det jo dejligt vejr, og vi har lækre biler. Ja. Det kan være, at man skal have paryk på og solbriller, og det er midt om natten, og det regner og alle mulige ting. Og det kan være, at det er en bil, der skal rulle rundt på taget. Ja. Det kan være, at du bare er med i en bilreklame, hvor du er helt ude i baggrunden, hvor du bare skal køre hen over en bro. Det kan være mange forskellige ting. Men det er jo kun bilstuntsene. Ja. Der findes jo også andre måder at være stuntmand. Ja, selvfølgelig. Der er de stuntkoordinatorerne. De tager sig jo alt fra at give en lussing til at rulle ned ad en trappe, til at hoppe ud fra et hus, til at løbe rundt med i. Hvad så med biler, der eksploderer, for eksempel? Biler, der eksploderer, det er eksempelvis special effects. Okay. Det kan være i samarbejde med os i stunt. Eksempelvis, nu har jeg lige rullet rundt i en musikvideo, hvor vi tager en Audi TT og sætter et bur i, og så kører over en rampe og ruller rundt. Det vil normalvis være special effects. Vi har selv ramperne og sådan noget, så vi kan gøre det selv. Men ellers, der er det jo et samarbejde med en masse forskellige. Det er samarbejde med fotoafdelingen, det er samarbejde med instruktører og produktionsselskaber. Så det er ikke så simpelt. Nej, det kræver lidt. Og det er altså både film, tv, musikvideo, reklamer, you name it, alt muligt. Alt det, vi kalder fiktion, og nogle gange er vi med i nogle videnskabsprogrammer, hvor man skal bruge noget med noget energi, eller at man bare skal bruge en kører. Men ellers er det fiktion. Det er, og fiktionen er jo tv-serier. Altså, det er jo virkelig et drengrøvsjob. Det må man sige. Du leger jo bare. Det er jo så fedt. Det er meget skægt. Ja, der er heller ikke så mange, der laver det, jeg laver. Fordi der er ikke så mange opgaver. Men hvis nu der sidder nogen derude og tænker, prøv, det der er det fedeste i verden, det vil jeg. Hvad gør man så? Der er vel ikke nogen uddannelse til det? Nej, både og. Altså, det er lidt svært at komme ind, kan man sige. Jeg arbejdede med special effects i 10 år, inden jeg gik i gang. Ja. Og på den måde lærte en masse mennesker i filmbranchen at kende. Og køre lidt race, og det må jeg også anbefale. Begynd at lave noget film, arbejde som runner eller andet på nogle optagelser. Hvis det er biler, man har passionen for, så vil jeg sige, kør noget folkerace, kør noget rally. Ud og køre noget rally? Ja, nogle timer bag rattet. Altså, Få lært de der paniksituationer, og så bliver man altså en god bilist og en god kører. Jamen, det er hermed givet videre. Jeg håber virkelig, at jer derude, I synes, det har været sjovt at se med i dag. Jeg synes, det har været mega fedt at følge dig i dag. Så. Og godt kørt, i øvrigt. Jo, tak. Og tak for hjælpen. Det var simpelthen så fedt. Hvilket job, jeg skal prøve i næste episode, det kan I skrive ned i kommentarfeltet. Og så må I bare have det rigtig godt, indtil at vi ses igen.